Hej, jeg hedder Christa Elkjær Dvinge, og jeg er formand for LG Gymnastik. Lige nu står jeg i en af vores haller, der er repræsentativ for det, vi tilbyder vores børn og unge her i Lyngby-Taarbæk Kommune. Og det er i haller som den her, vi tilbyder motorik, almindelig gymnastik og springgymnastik. Det er i princippet ikke haller, som er lavet til gymnastik. LG Gymnastik er den største forening i Lyngby-Taarbæk Kommune. Og vi ved, at gymnastikken gennem de seneste mange år har udviklet sig, og at mange af vores nabokommuner har investeret i springfaciliteter og motorikfaciliteter. Og Lyngby-Taarbæk Kommune mangler at investere i lige præcis vores idræt. En springfacilitet, den løfter gymnastikken, og det kan vi se, fordi vi har en springfacilitet i Gentofte Kommune, hvor det er helt tydeligt, at vores dygtigste gymnaster kommer fra. Den er med til at udvikle, og vi kan se, at vi fastholder gymnaster i meget længere tid, når vi har en springfacilitet, som rummer lige præcis den udvikling, som springgymnastikken fortjener. I dag er situationen den, at mange af vores børn og unge fra Lyngby-Taarbæk Kommune, de tager til Gentofte, hvor vi har en springfacilitet, eller til omegnskommunerne for at finde den ramme, som lige præcis rammer deres niveau inden for idrætten, og som gør, at de bliver ved med at dyrke deres sportsgren. Det er ærgerligt, at Lyngby-Taarbæk Kommune ikke følger med. Jeg hedder Frederik, og jeg er 14 år gammel. Jeg hedder Laura, og jeg er 20 år gammel. Springcenteret er vildt fedt, fordi det giver mange flere muligheder for at lære nye spring, fordi man tør at kaste sig ud i nogle spring, men ikke ville ture, hvis der ikke var for eksempel en stor trampolin eller en skumkrav. Vi har for eksempel pomfritgraven, som er lidt blødere, så hvis nu det er et svært spring, man er ved at lære, så tør man det lidt mere, og så kan man bygge videre på det og få dem over i den normale grav. Jeg havde været mega nervøs, hvis jeg skulle lære et spring, så for eksempel få half igen i en anden idrætssal på nogle ikke specielt bløde måtter, frem for her med mega bløde måtter og gode faciliteter. Når vi har så gode faciliteter, så gør det også, at vi kan blive meget bedre, end vi ville kunne, hvis vi ikke havde det, fordi vi netop tør flere ting, fordi det er i mere trygge rammer. Det gør også, at jeg bliver mere motiveret, fordi hvis jeg ikke havde de her faciliteter, så er jeg ikke sikker på, at jeg vil gå til gymnastik. Det er fredag aften nu, og der er ret mange mennesker, men hvis det havde været en normal gymnastiksal, så var der nok ikke kommet lige så mange. Det gør bare mange flere muligheder, og det er også mega fedt, at folk bare kan stå og hygge ned ved trampolinerne og sådan, ja, bare hygge sig. Jeg hedder Sebastian, og jeg har været træner i LG Gymnastik i lidt over 20 år. Det tiltrækker rigtig mange, som aldrig har prøvet gymnastik før, fordi de synes, det ser fedt ud med sådan nogle store trampoliner og kunne komme ned og prøve at hoppe i dem. Men det tiltrækker også alle de folk, der har gået til gymnastik i lang tid, og som bare synes, det er fedt at kunne komme ned og træne lidt ekstra ned i hallen. Altså den her hal, det er ikke noget, man har så meget herovre på Sjælland. Der er få andre steder. Så det er jo helt sikkert noget, der gør en stor forskel, og noget, der tiltrækker mange mennesker. Og det gør jo virkelig meget for fællesskabet i forhold til, at så møder folk hinanden på kryds og tværs. Det er et stort samlingspunkt for mange, at vi har de her faciliteter. Vi har jo rigtig mange hold her i foreningen, og vi er jo på forskellige lokationer. Og der er mange af holdene, som træner i andre haller, og man kan godt mærke, at når de så ligesom når et vist niveau og bliver rigtig dygtige, så kommer de hertil, hvor vi har lidt bedre faciliteter og måske lidt bedre udstyr i form af store trampolinerne og gravene dernede. Så er det noget, der ligesom holder dem længere, fordi at så har de muligheden for ligesom at kunne udvikle sig endnu mere ved at komme herned og bruge de faciliteter, der er her. Så det er helt sikkert noget, der gør, at man holder længere på folk, og folk bliver længere i foreningen. Ja, og noget, der bare motiverer dem til ligesom at blive ved. Den her hal, det er jo helt sikkert noget, som folk snakker om. Altså, hvis de starter til gymnastik og kommer ned og prøver at gå på et hold, så er det jo noget, de snakker om over i skolen, at der ligesom er noget fede trampoliner og noget godt udstyr og sådan noget der. Det tiltrækker endnu flere, der så kommer ned og går på hold eller kommer til åben træning og finder ud af, okay, vi har faktisk de her ting hernede, og det er faktisk mega fedt og sådan noget, så det er helt sikkert noget, der hiver mange til fra forskellige steder. Det er fedt at mærke, at folk har lyst til at komme herned, også i weekenderne, og træne. Der er virkelig mange unge mennesker hernede, som kommer ned både fredag og lørdag og søndag, alle 3 dage for at træne i hallen. Og mange gange så plejer det jo at være sådan, at de unge gerne vil ud og lave alt muligt andet i weekenderne, så det er fedt at mærke, at det her ligesom er noget, der kan hive folk til at samles, altså samle dem på en god måde omkring noget aktivitet og noget sport, hvor de kan komme ned og have det fedt med hinanden, i stedet for at de måske er ude og lave alt muligt andet. Et springcenter har ikke kun betydning for det sportslige niveau, som klart er hævet, siden vi har fået et springcenter i Gentofte Kommune. Det har også stor betydning for hele foreningen. Det er meget lettere at rekruttere dygtige instruktører, og de frivillige kræfter flokkes, når en facilitet matcher vores idræt. Siden 2018 har en ny springfacilitet været på kommunens officielle prioriteringsliste over nye faciliteter. Og vi er som en stor og veldrevet forening villige til at være med til at medfinansiere en ny springfacilitet i Lyngby-Taarbæk Kommune. Vi drømmer ikke nødvendigvis om en helt ny facilitet. Det kunne sagtens være en eksisterende facilitet, som man udbyggede
og gravet ud i, så den matcher lige præcis det, gymnastikken har brug for. Vi har ventelister på de hold, som har en god springfacilitet i Gentofte Kommune, så det ville lynhurtigt blive en fyldt hal i Lyngby-Taarbæk Kommune, hvis vi havde en lignende facilitet. En springfacilitet kan bidrage til den generelle motoriske udvikling for vores børn og unge, hvilket kommer hele idrætslivet til gode. Det at kunne bruge sin krop på en positiv måde ind i et fællesskab, det ved vi virker.